kryber ned i en hule, kommer op af hulen og takker sin gud for det liv, der har været. Ja. Ja. Man kan jo sige, i bedste fald, det er patetisk. Jeg havde jo forestillet mig, at der ville være lidt mere, som du ved, om at charme i det, ikke?